Mine damer og herrer, velkommen til Danish Beauty Award 2017. The way you put it down, how would you learn to do that? Push my wrist into the pillow, you know I like that. Supposed to be in bed by 10, but you got me hooked again. Up at 6 for work, no problem, you really hold on. We're meant to be alone. Jeg er ikke meget spændt, jeg er ved at revne af nervøsitet og spænding og bobler. Meget spændt. Som altid på det her tidspunkt af året, hvor at, det hele skal kulminere. Mange måneders hårdt arbejde skal fyres af i aften. Arbejdet i dommerpanelet er en gave, og det er fantastisk at få den her og få lov til at være med. Vand. Og hvis man drikker af meget vand, så kører det. Ja. Og det er også det, der får det fantastiske dag, at der er så mange passionerede mennesker. Ja, men det er jo en lille happening, vi har lavet, fordi vi har et samarbejde med Danish Beauty Award. Og det er jo Organic Cup, det er jo en menstruationskop. Vi arbejder jo med Danish Beauty Award i år om at give prisen i Inner Beauty-kategorien for første gang. Altså, jeg skal jo uddele en pris, som er årets herreprodukt. Det er alle produkter til mænd, bare ikke hårde produkter. Den kunne de sgu da godt have givet mig, jeg ved der en masse om hår. Jeg havde noget godt hår i 80'erne. My skin is prickling, you're some kind of magical. Don't get off this roller coaster, I know you like that. My eyes are wide again, did I feel the magic? Vi siger det her navn igen og igen ind i hovedet, okay? Det første bogstav. Højt og tydeligt salg, vi hører det, hvad er navnet på vedkommende? Michelle Obama. I'll make your body shout. I love it. Vinderen er Elisabeth Arden. Tusind tak til juryen. Tillykke! Tak for denne pris. Mette Skærbæk. Masha Wang, Selv Brunermus. Prada. Prada eller om. Nielens Jord, Creamy Touch Highlighter. Det grønne, de er persille. Ja, det er naturligt. Fortsæt. So we're incredibly happy for this award here in Denmark. Vi er simpelthen udsolgt fra producenten, men der skal nok komme på hylden igen. Vi er så glade. Det har været fantastisk. Det er meget vigtigt for mig.